Som I måske har opdaget, så har jeg ikke uploadet så mange videoer her på det seneste. Det er fordi, at jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige til det. Hate comments overalt. Og det her med hate comments, det er så virkelig en fed ting. Fordi alle de kommentarer, jeg får sindssygt mange kommentarer, og alle sammen er bare sindssygt positiv, så er der én person i den her verden her, som har besluttet sig for, at hver dag skal han gå ind og hate på min YouTube-side. Det synes jeg er fedt. Ikke fordi, at folk skal hate på mig, men jeg synes, det er fedt, at vi er nået et niveau, hvor at folk synes, det er federe at svine mig til, frem for at komme med noget positivt. Det må betyde, at folk faktisk har en holdning, og synes, jeg er en lille smule interessant, siden de gider hver dag at gå ind og lave en hate comments. Bare til mig. Tak for det. Nå, men ellers så skal jer, der siger noget positivt, selvfølgelig have 5 gange så meget tak. Og jeg vil jo selvfølgelig gerne fremhæve jer alle sammen, men I ved jo godt, hvem I er. Og selvom jeg ikke svarer på alle kommentarerne, så betyder de sindssygt meget for mig. Jeg læser dem hver evig eneste dag, dem der nu er kommet ind i inboxen. Og jeg vil gerne have tid og overskud til at svare, men der er ikke nok livstid på tid. Der er dårlig nok tid og overskud til at lave en video hver dag. Og det er jeg selvfølgelig sindssygt ked af. Jeg har faktisk slet ikke forberedt noget overhovedet, som vi skal spille i dag. Simpelthen fordi jeg blev grebet af stemningen med den kære Lasse Hansen her. Så fortsæt med bare at svine ham til, som I gør så godt derude. Det synes jeg sgu er fint, så han kan få lidt tilbage. Men jeg tænker umiddelbart, at vi skal spille med det Grand Challenge Deck. Jeg spiller med lige PT. Det går udmærket med det. 12, 9 og 10 wins med det deck. Så det synes jeg sådan er rimelig sådan, hvad kan man sige, ok. Og jeg tænker, lad os da bare fortsætte med det, fordi det fungerer sindssygt godt. Jeg synes, det er sjovt at spille med. Og der er ikke nogen decks, hvor jeg sådan tænker, shit, jeg bliver kampknippet, skulle jeg til at sige oprindeligt, men jeg vil egentlig gerne finde et nyt ord for det, i stedet for at sige noget, der var sådan semi-grimt. Skråstrej meget grimt. Der er ikke nogen deck, jeg møder, hvor jeg tænker, den her er tabt på forhånd. Og det synes jeg var så rigtig rart, fordi at så kan man gå ind til hver eneste kamp og sige, det er muligt at vinde. Selvom min modstander, han spiller med Hogwarts, han spiller med Gollum, han spiller med samme dæk som mig, så det er altså muligt at hive en sejr hjem alligevel. Og jeg kan umiddelbart kun forestille mig, at ham jeg spiller mod nu, han spiller med præcis samme dæk som jeg gør. Og rigtig, rigtig fin start vi faktisk har fået her, fordi at han har brugt ufattelig meget elixir. Jeg har ikke brugt helt lige så meget elixir, så det skal selvfølgelig udnyttes. Til det maksimale. Jeg ville faktisk gerne have, at han havde spillet en lock på noget af den, men det gør han ikke. Det er synd. Men det er faktisk ikke fordi, jeg møder så pokkers mange, der spiller med det samme deck, som jeg gør. Og det er sådan set meget rart. Jeg har det fint nok med, at min miner kommer til at aktivere King Tower. Selvfølgelig havde det været optimalt, hvis han ikke havde gjort det, men vi får taget hans collector ud. Og det kan jeg godt lide. Lidt farligt at spille min egen collector her, fordi han har, hvad er det nu, hedder Battle Ram i rotation. Jeg havde ikke noget til at counter det med, så det var altså ikke helt optimalt. Kom der heldigvis en minion horde. Den kan vi passe den. Send ind. Ice Golem foran. Det når jeg troede ikke noget. Sick. Ej, det er sgu fint nok. Ikke verdens bedste start, heller ikke den værste. Så egentlig ok til fast, og det, jeg tror faktisk, det er første gang, jeg overhovedet møder nogen, der spiller med det her dæk. Så hvis bare vi kan holde nogenlunde stand. Han får connection med Battle Ram. Det er så ikke så fedt. Og jeg placerer min Battle Ram skævt. Det er Alex. Den går måske lige. Den går lige. Spørgsmålet er, hvad jeg skal gøre for at komme ud af den kattepine, jeg lidt er havnet i her. Fordi nu skal der godt nok ikke så meget til, før det går helt galt, og jeg tror, at han kan få connection med Battle Ram nu. Lige akkurat ikke, men det er altså det er godt nok
Det er godt kun lige akkurat, at vi overlever det her. Og det var måske ikke det klogeste i verden at få aktiveret hans King Tower. Connection, come on, super sap. Come on, fucking sweet win. Åh, det fatter jeg ikke, jeg hiver hjem. Stærkt. Og det kan vi snakke om, hun møder helt derop. Det er ligesom det skal være. Fuldstændig ligesom det skal være. 7-0. Glimrende. Jeg var faktisk, jeg havde 9 eller 10-0 i den ene af dem. Og så tabte jeg helt lortet, så vi landte på 10 wins. Det var altså ikke helt optimalt. Men indtil videre går det rigtig godt. Og jeg tænker, at vi bare lige tager to mere og ser, om vores humør kan blive helt episk her på en semi-kedelig onsdag, hvor vejret bare, i hvert fald i København, er super nederen. Nå, hvordan skal vi lige håndtere det her? Det var jo ikke fordi, det gik særlig godt lige før. Faktisk gik det en lille smule dårligt, synes jeg selv i starten, men altså, vi prøver at se, om vi ikke kan gøre det bare en lille smule bedre. Nu kan vi i hvert fald lege med hans collector. Det kan vi godt lide. Derudover så får han også problemer med det ene tår. I hvert fald en lille bitte smule. Collectoren er fjernet. Og nu gik jeg lige i panik, fordi jeg ikke vidste, hvad jeg skulle spille. Han kan både spille med Poison, han kan spille med Lightning. Jeg håber og satser på, at han spiller med Lightning. Det vil i hvert fald være nice, hvis han gjorde det. Og Lightning-spillen sidder stort set, hvor den skal. Jeg mister godt nok en musketær, jeg ved ikke lige hvorfor, men det gjorde vi altså. Og det man kan sige, der er fordelen her, det er, at vi har et kæmpe, kæmpe elixir-forspring. Det går, at vi ikke har fået skadet så meget på hans tårn, men vi har to collector, vi har et push på, på to musketærer, en Ice Golem, der løber hernede. Åh, min miner nåede det ikke, det var dumt spillet nu. Målet var, at mineren ligesom skulle ind foran og tanke lidt for de to musketærer. Det lykkedes ikke helt, og det var ikke helt meningen. Men så kan man sige, hvis han spiller en collector nu, så kan jeg spille en, og så står det sådan set lige i den forstand. Jeg kan bare spille en collector lige meget hvad. Og det er altså fordelen ved at være oppe på elixir, at jeg bare kan fortsætte med at presse og presse og presse. Og det eneste, jeg kan gøre, det er bare at se på og forsvare alt, hvad han overhovedet kan. Han spiller altså 7 elixir i en defense her imod 6 elixirs push. Jeg får connection på tårnet, plus jeg får fjernet hans collector, så det er altså rigtig, rigtig modbydeligt for ham at se på. Og grunden til, at jeg spiller min musketer i den anden side, det er fordi, at jeg har så sindssygt meget elixir lige nu, så jeg kan i princippet få lov bare at køre ham fuldstændig over. Igen får vi baitet hans lightning. Det vil godt lide. Han spiller faktisk OK her. Nu vil vi godt tænke os at få fingrene i de her ladies her. Sådan der. Slam, slam, slam. Det er nærmest ideelt, det vi er udsat for lige nu. Og hele tiden forsøg at bakke de her musketerer op hver evig eneste gang, vi har mulighed for at ligesom prøve at baite hans lightning. Så giver vi den selvfølgelig skud med det. Det lykkedes to gange i det her spil, hvilket er... Ja, så skal man også vinde. Når man rammer den to gange, så bliver det altså rigtig, rigtig svært for ens modstander. Så super, super fint. Vi er i godt humør. Lad os håbe på, at vi kan vinde den sidste. Så vil det bare være helt fantastisk. En super måde lige at få lukket munden på ham der Lasse Boy der. Lidt hissigt start måske, men... Vi får trods alt skadet lidt på tårnet. Vi får nappet hans Goblin Gang og sæbet en enkelt gang på hans collector. Så jeg ser det egentlig som en OK situation, og vi får også counter det her sådan. Come on, Goblin Gang. Nu siger jeg OK, men det gør selvfølgelig rigtig, rigtig ondt alligevel. Jeg er bare ikke rigtig god til at spille mod et mirror deck, åbenbart. Der er ikke nok erfaring endnu til, at jeg helt har styr på, hvad der skal spilles, og hvad der ikke skal spilles. Fuld fart på collectoren. Den skal op og køre, han spiller den selvfølgelig også. Og
før var jeg hisse. Jeg har lyst til at være hisse i mit push igen. Det, der måske lidt er problemet i det, er, at han spillede sin mini hårdt før. Og det gjorde, at jeg fik rigtig store problemer imod ham. Fordi at jeg ikke havde zap i rotation. Så det skal vi selvfølgelig prøve at finde en løsning på. Den her gang er det i hvert fald mig, der trækker det længste strå. Bagud på elixir, og alligevel så får vi hede noget rigtig, rigtig fint frem her. Og så meget er vi jo heller ikke bagud. Satser på, at han har lyst til at spille minor på et eller andet tidspunkt. Det havde han så ikke. Det er fint nok. Prøv at se, om vi kan få ham til at spille musketerne først på... det går ikke sådan super glat. Hvis jeg skal være helt ærlig. Connection. Sweet. Det var rigtig godt, det der. Og han får lige akkurat et connection, så det var også godt. Battle Ram. Vi har fået et dejligt stort push op at køre her. Og vi skal være klar på at zappe hans et eller andet, når de kommer. Jeg tror, vi vinder igen. Ah, hvor er det sweet. Det, som ligesom... vi kan tage med herfra, er, at det fungerede super fint, bare helt at lade være med at spille musketerne. Der var godt nok koncentration på 9-0, så vidt jeg lige kan se. Ah, det føles godt. Og ja, yeah. Super fedt dæk at spille med, og det counter bare alt super, super fint. Der er ikke nogen dæk, som sagt i starten, som man virkelig tænker, shit, det går helt galt det her. Men nice nok, nice nok. Hvis I synes på den video, giv den lige en thumbs up. Glem ikke at subscribe, så du altid ved, hvornår der kommer nye videoer om Clash Royale på dansk.